Ja, præcis. Hej, jeg hedder Jakob. Og jeg hedder Martin. Og vi er ved at arrangere en stor spilklub. Vi har kastet os over den super fede spilserie Unlock Escape Room Spil. Løs gåderne og red verden. Kan vi kigge på hinanden? Kig derind. Kigger i kameraet. Unlock er et super sjovt adventure game spil. Det minder meget om et escape room, hvor man skal løse puzzles. Man skal bruge sine øjne. Man skal tænke ud af boksen, og man skal bruge sin mobiltelefon, som de integrerer i spillet. Som for eksempel en kigger, den lommelygte. Noget af det, jeg synes er mega fedt ved Unlock, det er historierne. De er alle sammen forskellige, super spændende, og du er hurtigt i gang med dem. Vi skal mødes på biblioteket, og vi skal spille Unlock 4 gange i løbet af efteråret. September, oktober, november og december. Det er en torsdag, det er fra klokken 19 til 21, og vi har de nyeste spil. Vi har faktisk alle spil. Vi spiller sammen, vi drikker noget cola, vi spiser nogle chips, og vi hygger os. Husk at tilmelde dig og dit fede... dine fede venner. Man kan teknisk set godt spille Unlock alene, men det er sjovest, når man er to eller tre. Husk at tilmelde dig og dit team af fantastiske gådeløsere i linket lige ned under den her video.